Vi skal have gang i en lille debat nu. Og meningen er, at vi skal have kommentarer og spørgsmål fra sagen. Så inden jeg lige introducerer vores tre nye, så hvis jeg lige får spilleregler op for kampen, så bliver det uoverskueligt, hvis man skal huske på 2-3 spørgsmål. Og så risikerer man, at dem, der så svarer, enten det her eller der, at de vælger det spørgsmål, de selv synes er mest bekvemt. Så for jeres egen skyld, et spørgsmål eller en kommentar. Mikrofonen frem til dem, der nu vil stille spørgsmål, og så finder du ud af, hvem der skal svare hvor. Og det er ikke sådan, at samtlige 8 her skal svare på alle spørgsmål. Fordi så bliver nye, som vi har her i panelet, til at svare på spørgsmål, til at fortælle og til at beslutte, hvem der sidder. Skal vi så ikke starte med den egentlige hører fra Frederikshavn Kommune? Ja, fortæl lidt om, hvad Frederikshavn Kommunes rolle er her, og dit arbejde er i den forbindelse. Og der er lige den her. Jeg er glad for, at du ikke kalder mig kylling, men høne. Jeg er projektansvarlig i Frederikshavn Kommune for at koordinere myndighedsbehandlingen, der skal til i det her efterforskningsprojekt. Og når vi siger selv produktionstesten, hvor den hydrauliske frakturering kommer i spil. Og jeg vil lige kort sige noget om fase 2, inden jeg beskriver, hvad tilladelsen skal til i fase 1. Fase 2 udløser per automatik en VVM-redegørelse, fordi den omfatter frakturering. Så selvom fraktureringen måske er meget kortvarig, og den kun er lodret og ikke ude i det vandrette, så udløser det, at der skal gennemføres sådan en VVM-redegørelse, altså en vurdering af virkningerne på miljøet. Hvad der så kommer efter fase 2 af decideret produktion, det kommer langt ud i fremtiden, lige måske på den anden side af 2022. Så der kan være mange faser derimellem fase 2 og så den deciderede produktion. Men som sagt, vi er i fase 1, og fase 1 er kun dybdeboringen og kerneprøvetagningen. Og det blev anmeldt ved Frederikshavn Kommune af ansøger, altså Total, i starten af oktober. Og den vigtige sagsbehandling er, at vi skal screene projektet efter VVM-reglerne, fordi det er en dybdeboring. Det vil sige, at vi skal vurdere, hvorvidt dybdeboringen udløser en VVM-redegørelse, eller den ikke udløser en VVM-redegørelse. Det er en afgørelse, der skal træffes. Udover det skal der meddeles en landzonetilladelse, og så er der en række andre tilladelser, der skal til. Men screening efter VVM-reglerne og landzonetilladelse, det er sådan set de vigtigste og mest afgørende for, at man kan begynde at anlægge borepladsen. Er det administrative tilladelser eller politiske tilladelser? Det er tilladelser, der er i udkast, som skal fremlægges vores byråd, som så skal nikke til, at det gives. Så der bliver en politisk behandling, inden man giver tilladelser. I byrådet? I byrådet, ja. I fase 1 skal der også gives en tilladelse fra Energistyrelsen. De giver boretilladelsen, altså godkender boreprogrammet med de stoffer, der nu skal bruges til at etablere dybdeboringen. Det sidste, jeg lige vil sige, det er, det der ligger af politisk behandling fremadrettet, det er den 3. december kommer der et punkt på byrådsmødet om, hvorvidt man vil udsende alt ansøgningsmateriale i partshøring. Og en beslutning om, hvorvidt man vil afholde et borgermøde. Men det er en beslutning, byrådet træffer 3. december, og derefter forventer vi så at have et kommunalt borgermøde. Yes. Tak for det indtil videre. Og den anden nye, vi har her i panelet, er Peter Helmer Sten, som er direktør for noget, der hedder Nordsøfonden. Og det kan du bedre forklare, Jaka. Hvad er det? Du har jo givet mig meget kort tid til det, men jeg skal gøre det bedste. Jeg tror, jeg vil starte med at sige, at siden begyndelsen af 80'erne, da Poul Nielsen havde lavet sin store aftale med Møller i 80, og man begyndte at få arealer tilbage til staten, der besluttede man sig til i dansk energipolitik, at fremover så skulle staten være deltager i
olie- og gasaktiviteter. Og det har man faktisk lavet siden den første udbudsrunde i 1984. Og i mange år, der var det DONG, som vi alle sammen kender. Men i 2005, der blev det besluttet, at DONG skulle på børsen, og så kan man ikke have dem som statsbetalinger. Og så blev vi etableret i 2005 i Nordsøfonden, og er nu det selskab, der deltager aktivt i alle nyere licenser. Og vi er i dag med i omkring 20-25 licenser med mange forskellige udselskaber. Herunder et af dem, 2 licenser sammen med Total, et i Nordjylland og et i Nordsjælland. Vi er også med med 20% i DUC. Vi er Danmarks 3. største olie- og gasproducent. Vi betaler til finansministeren en størrelsesorden 6 milliarder kroner om året for øjeblikket, og derudover investerer vi i størrelsesorden 2 milliarder kroner i efterforskning og indvinding og yderligere produktionsaktiviteter. Langt det meste af det foregår i Nordsøen, men der er også mange aktiviteter på land. Vi har sidste år været med til at lave 2 boringer på land, som minder fuldstændig om det, som vi nu er i gang med herovre. Når vi har statsdeltagelse i Danmark, og det har der været fuld politisk opbakning til siden begyndelsen af 80'erne, som sagt, så er det fordi, man ønsker, at staten er med i maskinrummet, er med til at præge de beslutninger, der tages, er med til at køre den rigtige vej, når man så må sige, at vi sørger for, at staten får mest muligt ud af det. Og derudover så skal vi selvfølgelig også sikre os, at alle de ting, vi gør sammen med vores partnere, at det er nogen, der er i henhold til gældende lov og de regler, som bliver udstukket. Vi er ikke myndighed, og det er Folketinget, der bestemmer, hvilke licenser, der skal gives. Hele det her licensspørgsmål har været 2 gange op i Folketinget, og med et stort flertal, bortset fra Enhedslisten, så har man besluttet, at nu ønsker man altså, at vi gennemfører de arbejdsprogrammer, som er aftalt, så I kan sige, at vi er en slags entreprenører for de beslutninger, der er truffet i Folketinget, og dem skal vi gennemføre på den bedst mulige måde, og vores opgave er at få så meget som muligt hjem til staten. Så I er med i projektet her sammen med Total? Ja. Et statsligt selskab, som er med 20%. 20%? Ja. Yes. På lige fod med... Ja. Og den tredje nye ven her er Henrik Nikolajsen, som er dansk repræsentant for Total. Ja, jeg er ikke dansk repræsentant, fordi Total har en dansk repræsentant for vores smørolieafdeling, som ligger i København. Kan I høre det mere? Jeg er ikke Totals danske repræsentant i Danmark. Jeg er koordinator for det her konkrete projekt, som vi har sammen med Nordsøfonden. Og vi har her det sidste år for den licens, som ligger i Nordjylland, været gang fuld sving med at planlægge et boreprogram. Og en del af det boreprogram har været fokuseret om at lave indledende miljøundersøgelser, det vi kalder baseline-undersøgelser, hvor vi kortlægger, hvad er tilstanden af miljøet og ikke mindst drikkevandet nu. Det, som er meget vigtigt at tilsikre, det er, at vi har en snapshot af, hvordan miljøet ser ud i dag, så vi kan vise, at når vi er færdige med vores aktiviteter, så har vi samme tilstand, som da vi begyndte. Og i øjeblikket er vi i den proces, at vi har lejet et stykke jord ude omkring Dybvad, og vi er i gang med at tegne kontrakter med et borerigt firma, som formentlig vil komme fra Tyskland, og vi forventer at skulle starte den her boring omkring midten af næste år, når alle tillader sig at komme på plads. Og vi hørte fra Brits, at man ved slet ikke, hvilken beskaffenhed af det skib har. Hvor meget er I klar til at investere i at undersøge det her? Hvad taler vi om? Vi har et budget på i omegnen af 200 millioner kroner til at gennemføre den her prøve. Og det er rigtigt, som Peter Brits sagde, vi har ikke nogen garanti for, at skiberen overhovedet er der. Men det er spillets regler. Når man laver efterforskning, så har man aldrig i sagens natur 100% chance for at finde noget. Så i det konkrete tilfælde opererer vi med en sandsynlighed, som ligger i en størrelsesorden 15-20%. Tak for det. Så går vi i gang. Når man beder om ordet, får ordet, så, og jeg kan ikke jeg var bare interesseret i at vide, det er nok til Henrik Nikolajsen. Man må have gjort sådan nogle overvejelser om, hvis prøveboring eller positivt udsigt med jeres øjne, hvor mange boringer ville man så kunne forvente, når vi ville realiseret i det indramte område i Nordjylland?
Altså, det vi har gjort indtil videre, det er, at vi baseret på eksisterende seismiske data, det vil sige seismiske undersøgelser, som er lavet af DONG i midten af 80'erne, så har vi ud fra det givende licensområde, som dækker, som du ved, hele Vendsyssel, baseret på de her seismiske data, indkredset om et område, som dækker cirka halvdelen. Og så kan man sige, det vi har gjort i første omgang, det er, at vi har taget det område, hvor vi har de bedste seismiske data, og det er der, vi skal lave efterforskningsboring. Så den måde, det fungerer på, det er en etapeproces, hvor man først laver en efterforskningsboring, og så er det klart, hvis den efterforskningsboring er negativ, og man ikke finder noget, så vil man højst sandsynligt ikke gå videre. Hvis man modsat finder noget, så skal man have afgrænset sit fund. Det vil sige, at man skal typisk bore en boring, som ligger 10 km længere væk, og så vil man lave, mit gæt vil være, at man på sådan et område, hvis man fortsat har positive data, vil skulle lave i størrelsesorden cirka 4 boringer, for at få afgrænset, hvor stort område der reelt er skifergas i, hvis det overhovedet er der. Og først på det tidspunkt vil man kunne svare på spørgsmålet, hvor mange boringer skal der i alt til for at lave et, hvad skal man sige, økonomisk og acceptabelt projekt. Og det er ikke kun baseret på gas, det er også baseret på, hvor man reelt kan lægge boringer. Det er jo ikke sådan, at når man får en licens og en tilladelse til at lave en prøveboring, kan plante boringer, hvor man vil. Det er en proces, hvor de danske myndigheder er inde over, og det kræver miljøgodkendelse i alle skridt. Ja, tak. Så var det. Danmarks Naturfredningsforening. Jeg har en kommentar til dig, Peter. I dit oplæg var du så god til at sammenligne med USA og fremhæve, hvordan deres CO2-udledning var faldet, fordi at de havde udfaset en masse kul. Det du også glemmer at fortælle, det er jo, at det kul, det ender på det europæiske marked billigt. Så på den måde, så skal man jo se på hele billedet og ikke bare blive ved med at sammenligne med USA. Men jeg har også lidt spørgsmål. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvor stor er Vi tager en af gangen. energiforbrug? En kommentar og et spørgsmål ad gangen. Der er så mange, der gerne vil til ord. Og der var lige... Det kan du have helt ret i, og det er, jeg stoppede faktisk der, fordi min del var geologien og ikke så meget det andet. Jeg synes bare, at det var for at nuancere debatten lidt, at jeg gik ind på det. Du kan også vente om at sige, nu bliver det lidt politisk. Så det er for egen mening. Hvis Kina gør ligesom USA, går fra kul til gas, hvad betyder det så for verden, når man kigger globalt på det? Okay. Jeg hedder Elska, og jeg er verdensborger og dansker i hjertet. Og jeg vil gerne lige kommentere noget, som to mænd har stået og påpeget, at de vil bare bruge havvand. Men jeg vil bare lige spørge, hvordan kan det så være? At alle de ansøgninger, I har sendt til Brønde og Frederikshavns Byråd, der har I fået lov til at lave 2 vandbrønde i Brønden. Hvorfor skal I bruge 2 vandbrønde, hvis I skal bruge havvand? Konkret spørgsmål. Ja, i første omgang, det vi har konkret ansøgt om at lave de her vandboringer for, er i forbindelse med boreprocessen. Vi har ansøgt om at bore 2 vandboringer, og der har vi ansøgt om en konkret masse eller volumen, som er 3.000 kubikmeter. Og det er i forbindelse med, at vi skal lave de her boringer, så vi skal bruge vand i forbindelse med at lave vores boremudder og procesvand i øvrigt til boring. Så det er ingenting med hydraulisk frakturering at gøre. Det, der så vil ske, det er, at hvis vi kommer videre og finder gas i forbindelse med den her første boring, så kan det blive tale om, at vi skal lave det, vi kalder en testfrakturering. Det er det, Jette kalder fase 2 i projektet. Og der har vi indtil videre regnet med, at vi skal bruge ca. 5.000 kubikmeter. Og så kan man sige, at i det her tilfælde, der har vi diskuteret med kommunen og lavet vores egne undersøgelser. Og problemet er, at når man skal lave sådan en testfrakturering, hvor man skal bruge en relativt lille mængde vand, det kan lyde meget 5.000 kubikmeter, men det er reelt ikke specielt meget, så er det bedre for miljøet at pumpe det op fra undergrunden. Og i øvrigt, det vand, som vi regner med at skulle bruge, det er ikke drikkevandskvalitet. Der ligger nede oven på kalken, nede i ca. 170 meters dybde, der ligger brakvand, som ikke er af drikkevandskvalitet.
Så i første omgang regner vi med at skulle bruge det brakvand til at skulle lave den her dobbeltfraktion, og i øvrigt også til at bruge til i boreprocessen. Så det er baggrunden. Når vi taler om brugen af havvand, så er det vores base case, hvis man senere kommer så langt, at man skal lave en decideret industriel produktion, fordi så kan man simpelthen ikke hive vand nok op fra undergrunden, heller ikke brakvand. Så det er forklaret. Vi tager tak for det. Vi tager det næste hernede. Mit navn er Henrik. Jeg vil gerne spørge geologen. Jeg kommer ind, fordi jeg gerne vil vide noget om sikkerhed kommer fra det her skibsvarer. Hvor stor er sikkerheden? Hvor stor anser for sikkerheden er der? Hvor stor er sikkerheden? Ja. Ja. Altså hvis jeg sagde, at det var så stor, så er det så betydeligt. Nej. Som sagt, hvis man benytter sig af den rigtige teknologi, så sker der ikke noget. Hvis man snyder på vægt, så sker der noget. Det tror jeg egentlig faktisk også vores politikere var inde på. Altså systemet fungerer. Det har fungeret i masser af år. Geotermisk boring skal gennem nøjagtigt de samme ting. Man skal lave nøjagtigt de samme casings. Man kan så sige, at vi har ikke puttet gift ned, og vi har ikke puttet gas ned. Men det kan stadig få rent med saltvand fra undergrunden og op i vores grundvand. Så systemet fungerer. Det synes jeg nok, man kan sige, uanset hvad, at med alle de boringer, der er lavet på verdensplan, og også i Danmark, og også på land, så har det ikke vist sig at være et problem, så længe man laver sit arbejde ordentligt. Kender man til uheld? Kender man til uheld? Ja, man kender til uheld. Så vidt jeg ved, ikke her hjemmefra. Undskyld. Så er det dig, værsgo. Ja, jeg hedder Thomas. Jeg bor 4 km fra boringen. Jeg er primært interesseret i at høre, hvem der tjekker kemikalierne, som skal bruges under den her. Jeg ved, den amerikanske kongres har lige lavet en undersøgelse, som viser, at der er i hvert fald 29 karcinogener, altså kræftfremkaldende kemikalier, der er blevet fundet i fracking fluids. Og EPA har også, efter de har fået lov til at undersøge, fundet adskillige kemikalier i det amerikanske grundvand, som er direkte relateret til hydraulisk frakturering. Hvad er det for nogle kemikalier, der skal bruges, og hvem undersøger det? Fordi at vi kan forstå på lederen af ECHA, som er Europaparlamentets talsmand, eller i det her tilfælde i hvert fald, har sagt, at det er industriens egen beskrivelse af kemikalierne, der bliver brugt i bevisprogrammet. Og de har maks måske mandskab til at tjekke 5% af det, der bliver skrevet dernede. Så der reelt set ikke er noget til. Og det er kontrol af kemikalierne. Den kan svare på det. Vi tager Jette først, Flink, og så kommer Per til bagefter. De kemikalier, der skal bruges i forbindelse med dybdeboringen, og eventuelt senere også i fraktureringen, dem er der ikke en decideret godkendelsesordning for her i Danmark. Men der er nogle andre ordninger. Kemikalierne skal registreres både i REACH-databasen, og de skal ind i det danske produktregister for kemikalier. Udover det er det Energistyrelsen, der når de godkender boreprogrammer, skal tage stilling til de kemikalier, der bliver brugt, om de bliver brugt rigtigt, og om det er de rigtige kemikalier, der bliver brugt. Det er noget, som for eksempel kommunen i givet fald skal spørge Energitilsynet om. Energistyrelsen, ja. Allerede her i første fase, der har vi jo fået anmeldt nogle stoffer, altså nogle kemikalier, der skal bruges i forbindelse med det at lave dybdeboringen. Og det er ret de samme stoffer, som man bruger, når man for eksempel laver en dyb geotermisk boring. De stoffer har Energistyrelsen allerede været inde og vurdere på. Det er ikke de helt specifikke, eksakte datablade, fordi dem kender man ikke endnu, fordi der ikke er valgt entreprenører til at udføre borearbejdet. Men vi har som kommune fået en vifte af sikkerhedsdatablade, som man typisk vil bruge.
Og det er det, vi vurderer ud fra, og det er det, Energistyrelsen har vurderet ud fra hidtil. Ja, det er klart. Det er virksomheden, der selv er ansvarlig for, at de kun bruger kemikalier, som er godkendt. Og det er sådan, det er. Fordi vores system i Danmark er baseret på, at virksomhederne selv har ansvaret. Det er den måde, EU fungerer på. Og derfor er det min klare opfattelse, at man ikke har nogen sikkerhed for, hvilke kemikalier, der bliver brugt. Det ændrer sådan set heller ikke så meget ved det, fordi det der er en af de meget store udfordringer, når vi snakker kemikalier, er jo ikke nødvendigvis, hvordan det ene kemikalie virker uafhængig af andre kemikalier. Det er i den situation, hvor man bruger flere kemikalier sammen, så har det nogle effekter, som man sådan set for længst har erkendt i EU, at man ikke har ret meget styr på, hvordan det er. Så det er sådan, jeg mener, at man må sige, at det er lidt usikkert, men grundlæggende så er det virksomheden, der selv har ansvaret for at sikre, at det, der foregår, ikke er farligt. Altså, nogen, der har fået en liste over de kemikalier, der skal bruges, og har sendt den til vurdering i energi. Det er selvfølgelig rigtigt, hvad jeg siger, det er klart. Det, der også er rigtigt, det er, at klimaministeren svarer meget, når jeg spørger ham, går jeg ud fra. Og derfor er det lige, at det ikke er sådan, at staten har tænkt sig at godkende sammensætningen af de kemikalier, hver gang det skal være, når man går i gang med det her fakturering, hvis man nogensinde gør det. Men det er ikke sådan, du har fået det, ja. Jamen, jeg ved ikke, om det ene det udelukker det andet. Det tror jeg ikke nødvendigvis, det gør. Jeg ved bare, at det er Energistyrelsen, der når de giver deres brugertilladelse, godkender brugerprogrammet og godkender valget af kemikalier. Energistyrelsen har sagt, at de godkender Vi holder lige rækken her. Vi holder lige rækken, og der er andre. Jeg vil bare sige, at den liste, som Jette taler om nu, vi har jo delt op, som sagt, i de 2 faser. Så de tilsætningsstoffer, vi taler om i øjeblikket, det er de tilsætningsstoffer, som skal bruges i forbindelse med boreprocessen. Det vil sige, at vi taler ikke om hydraulisk fakturering. Så kan man sige, når vi går til næste fase, hvis vi kommer så langt, at vi finder gas, og vi skal til næste fase, så ligger det jo sådan, at der, som det også blev sagt tidligere, så skal der laves en fuld VVM-redegørelse. Og man kan sige, at pointen med at lave en fuld VVM-redegørelse, det er netop, at på det tidspunkt skal den fulde liste over, hvad der skal pumpes ned, skal fremlægges, og så skal den liste bruges som basis på at lave en vurdering af virkninger på miljøet. For man kan sige, hvis man ikke ved, hvad man pumper ned, er der jo ingen pointe i at lave en VVM-undersøgelse. Så naturligvis skal den liste ligge. Men rent teknisk ligger det sådan, at vi kan ikke fortælle præcis, hvilke kemikalier, der skal bruges af 2 forskellige grunde. Den første grund er, at det er en teknisk proces, som skal besluttes efter, at vi har taget de her kerneprøver op. Det vil sige, det afhænger simpelthen af kerneprøverne, hvilke stoffer, der skal bruges. Den fysiske natur. Den anden sag, det er, at der er forskellige udbydere på det europæiske marked af den slags kemikalier. Og vi skal igennem en almindelig udbudsproces, så der kan være forskelle imellem de forskellige. Vi er simpelthen tvunget til at gå igennem en normal udbudsproces. Men det vi kan sige, det er, at for at bruge kemikalier i Europa, skal kemikalierne være forregistreret i både REACH og i Danmark i det, vi kalder PROBAS. Så sådan ligger det. Bliver det offentligt tilgængeligt? Ja. Altså den liste, I skal bruge til sin tid, liste for frem, den er offentligt tilgængelig? Ja. Jeg kan næsten til prøverøjen. Hvornår får vi det at vide? Henrik Nikolajsen har jo egentlig næsten sagt det, jeg vil sige, fordi det er nok rigtigt, at det skal afleveres til en bruttoliste med kemikalier, men det uheldige, for at sige det mildt, er jo, at energiselskabet kan jo først afsløre faktisk hver gang til allersidst, hvad det er for en sammensætning, der skal bruges til en aktuel boring, og hvordan er det lige, at de forskellige kemikalier, der så skal bruges, spiller sammen. Det ved jeg ikke noget om. Jeg ved ikke, om der er mange andre, der ved det. Og det synes jeg er yderligt lidt. Og nu bliver der spurgt andet fra listen til det, der er ansøgt om nu. Er det offentligt? Ja. På Frederikshavns kommunes hjemmeside? Nej. Det er det jo bare det. Inde på Frederikshavn Kommunes hjemmeside, der er der lavet en side om skifergas. Og der ligger ikke dokumenter derinde. Der er en beskrivelse af processen, en beskrivelse af den politiske behandling. Der kommer til at stå, hvornår der bliver holdt et nyt offentligt borgermøde. Det, der så er lavet, det er, der er lavet en side, som vi linker til, når folk specifikt efterspørger nogle flere data. Så får de et link,
så går de ind på en side, eller de har mulighed for at gå ind på en side, der ligner den anden meget, men der er linket til nogle forskellige dokumenter. Så det er et spørgsmål om at håndtere nogle forespørgsler på. Må vi se noget mere materiale? Ud med listen! Jeg vil se den. Jeg vil ikke spørge til det. De skal lægge på jeres hjemmeside. Jeg vil se det. Ud med listen! Det er hørt. Jamen, jeg vil bare sige til det, altså, det vil jo ikke være så, at man, når man får lavet en VVM-undersøgelse, hvor man skal godkende, og man kan gå videre med det her fra, det med den egentlige produktion, så vil det jo ikke være sådan, at totalt vil være i stand til på det tidspunkt at fremlægge præcis, hvilke kemikalier man kan bruge, og hvilke blandingsforhold, der bliver tale om det. Der kan heller også være tale om, at man tager stilling til, at man vil bruge nogle bestemte typer af kemikalier. Også fordi, altså, nu får vi at vide, at der skal være et udbud, og før det kan man ikke vide, hvad præcis man vil bruge. Nej, og det udbud kommer jo formentlig ikke før man har gennemført VVM-undersøgelser, hvor der kommer i gang. Og jeg vil bare sige, at blandingsforholdene vil man ikke på noget tidspunkt før efter det er sket kunne få oplyst. Så kan det være, at man kan få det oplyst, fordi man i Danmark vil have en åbenhed, som man ikke har valgt at have i USA. Det er godt, fordi så kan vi i Danmark bagefter konstatere ting på et fornuftigt forslag. Det er så skønt, der er så mange spørgsmål. Det kommer garanteret til at foregå i en uretfærdig rækkefølge. Det er der ikke noget at gøre ved. Vi tager det spørgsmål, om vi kan nå. Jeg hedder Tanja Jørgensen, jeg kommer fra Skagen. Jeg har sådan et spørgsmål til dig, Jette, som er projektansvarlig. Vi snakker sammen i telefonen, og det er jo egentlig gået rimelig stærkt fra oktober, og så til nu, hvor du siger, at det så skal ud i indkaldes til møde og ting i aviserne. Jeg har sådan set det i sidste uge. Alle dem, jeg har kontaktet, som snakker med, ved om skifergas, folk står sådan og selv åbent på det her. Altså jeg tænker på demokrati og kommunesammenlægning. Et borgermøde var det ikke på sin plads, så folk ligesom fik tid til at sætte sig lidt ind i hverdagen her, så man kan få sådan, gøre sig sin egen holdning. Det er nogle gange også, det er vores undergrund, det drejer sig om, det er også vores drikkevand, det er vores fremtid, vores børn, det er vores hus, vores værdi, vores turister, vores alting. Altså, som minimum synes jeg, at projekter har været meget tysk i forhold til, hvor stor virkning vi kan få for os alle sammen heroppe i Nordjylland. Så jeg synes som minimum, så synes jeg simpelthen, det er blusket. Sådan tænker jeg, så det er ikke rigtigt om det borgermøde, det er sådan noget, I skal tage op i byrådet her den 3. december. Hvis byrådspolitikerne er lige så dårligt informeret, som vi andre er blevet, så bliver det for en meget dårligt grundlag, at det der ja, det skal træffes til bordet. Ellers så vil det unge mand her. Ja, det er sådan set noget politikere, de skal beslutte. Det er borgmester Lars Møller fra Frederikshavn Kommune. Jeg vil gerne sige velkommen til jer alle sammen her fra Frederikshavn Kommune. Vi er rigtig glade for at få gæster her i byen. Så I kan se, hvor skolen kommune vi har. Det her omkring offentlighed om det her, det var noget af det første, vi tog fat i, da vi havde det første møde med Total og Nordsøfonden i Brønderslev Kommune, Frederikshavn Kommune og Hjørring Kommune i fællesskab. Vi havde 14 dage efter havde vi mødt med Martin Lidegaard, energiminister, hvor vi spurgte ind til det her, hvad kendskab er til skifergas, for på det tidspunkt, der vidste vi ikke ret meget om. Det eneste vi vidste, det var, at vi skulle have fokus på, at der skulle en offentlighed på det her. For det var noget af det, Total sagde til os. Det er vi klar over, at der skal offentlighed på det her, og der skal en debat i gang om det her. Og det er selvfølgelig specielt i nærområdet, der hvor prøvegården skal laves, men det er også i hele Danmarks offentlighed. Og det var noget af det, Martin Lidegaard han satte der vægt på, at det skulle de have sat i gang, for han var nok klar over, at der var ikke ret mange, der vidste noget om skifergas. Det ved jeg, at der er blevet sket i Folketinget. Der er blevet lavet en, jeg ved ikke, kalde en høring, eller hvad det er, en oplysning omkring i Folketinget. Og så er det op til landspolitikerne, synes jeg, at sætte gang i en offentlig debat om det her. Det er dem, der kommer til at beslutte, om der skal hentes gas op af jorden. Hvad gør Frederikshavn for at inddrage borgerne i det her? Jeg vil håbe, at byrådet beslutter den tredje, at det her, der skal laves borgerhøringer. Det er jo i hvert fald det, at Plan og Miljø har lagt op til. Så bliver man så kastet i byrådet, og jeg er sikker på, at byrådet siger, ja, det skal det jo. Og det går du ind for? Hvordan kan du være sikker på det? Det går du ind for? Nu har du fået ord som gamle selvbestande. Det synes jeg ikke, du kan være bekendt. Vi har en hel masse mennesker her, der kommer ud for at få en oplysning. Men ja, det er jeg sikker på, at byrådet beslutter, at der skal være selvfølgelig for det. Tak for det. Så går vi herned.
tilbage til den rent tekniske del af det her. Jeg er ikke klar over, er det rigtigt forstået, at der i hvert borehul skal minimum hældes 50.000 liter kemikalier? Altså 0,5% af den væske, der skal i, at det omregnet til liter er minimum 50.000 liter kemikalier. Og så spørger jeg totalt, hvordan vi skal af med det returblandingsprodukt, vi får op i. Konkret spørgsmål. Ja, den mængde kommer selvfølgelig an på, hvor stor mængde man skal bruge i det hele taget. Så du kan sige, hvis vi taler i udgangspunktet om 5.000 kubikmeter, så taler vi om noget i størrelsesorden, hvor meget bliver det? Det bliver 250 kubikmeter, det vil sige 250.000 liter tilsætningsstoffer, som vi skal skaffe os af med. Og man kan sige, selvom vi kalder det kemikalier og tilsætningsstoffer, så er det ikke kemikalier eller tilsætningsstoffer, som er anderledes end de stoffer, som vi fjerner hver eneste dag i vores normale spildevandsrensning. Så det vil sige, at der skal biologisk og kemisk spildevandsrensning til. Så det vi vil gøre i første omgang, når vi tæller lille skala, anlæg, testskala, det er, at vi vil simpelthen tegne en kontrakt med et affaldshåndteringsselskab, og dem findes der en masse af, også her lokalt i Nordjylland. Så man laver simpelthen en kontrakt med, at de kommer og henter det her returvand og kører det væk i en slamsuger og behandler det efter de normale miljøregler. Det vil sige, at det skal overholde de samme regler som alt andet spildevand i Danmark. Ja, så var det her en meget forbudt mand, der har hånd om det. Jeg hedder Morten Michael Grønkillinger, Opmann Fussinger. Bjarne Lautsen, jeg anser dig for en ærlig mand, og når nu det bedste sker, og vi bliver uafhængige af araberne og russerne, hvor mange turister tror du, der vil komme og kigge på boretårnet i Nordjylland? Turister, der vil komme og se det, men det kunne godt være, at der var nogle andre, der havde interesse i det her projekt, der vil komme op og se, hvordan man eventuelt kan det i Frederikshavn. Men jeg er jo fuldstændig enig i, at hvis man skal lave det her, skal det være med fuld sikkerhed, altså mindst mulig risici. Og så vil jeg gøre det selvfølgelig i forhold til alle de her forskellige ting, der kommer frem. Fordi noget af det værste, hvis man ikke håndterer det her rigtigt, så har det ingen gang på jorden. Hvis ikke man er 110% åben for alle de spørgsmål, der stiller. Derfor er det også meget, meget vigtigt, at Total er her i aften for at kan svare på de ting. Og at der bliver holdt borgermøder og alle de der forskellige ting. Fuld åbenhed. Fordi den usikkerhed, der kan være der, den får i hvert fald måske snart turisterne til at blive væk. Så derfor skal vi have fuld åbenhed om, hvad den gør. Og så er det væsentligt, at vi holder på det, at det er en prøveboring, og ikke noget som helst andet. Så går vi herhen. Værsgo. Jeg hedder Margrethe Christensen. Jeg er fra Gønderslev Kommune. Men jeg ved jo, at grundvand der har jo ingen kommunegrænse. Så hvis grundvand er heroppe i Grønland på Rødene, så følger også med det. Det som jeg vil sige, det er, at jeg har boet her i Nordjylland i 35 år, og jeg har gang på gang set, hvordan Frederikshavn har rejst sig, efter at vi flere gange har mistet store arbejdspladser og været rigtig nemme flaget. Nu siger du, politiker, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, Jens, at det her eventyr, det må vi ikke gå glip af. Hvad er det for et eventyr, du forestiller dig, at Frederikshavn skal opgå igen? Hvis vi alle sammen ville spore om fremtiden, så var der jo ikke noget at lade stå hen. Men altså, man håber der på, altså for mig siger jeg håber der på, at det bliver fundet et kæmpe fund dernede. Det er ærligt at sige. Og jeg er da glad for, at der er nogen, der eksperimenterer med vores undergrund. Vi har jo... Jeg har i mange år selv haft bekymret om, hvad sker det, hvis vi pumper alle de olie op. Det andet her, altså at man pumper det op også, eller suger op, det kan ikke se nogen som helst forskel i. Og ved hensyn til de der boretårn, som man er så bange for, altså jeg har det lidt, nu har vi været til nogle rigtig gode borgermøder med Anne Vindmøller, det kan vi lige tage med ind her, også når det er energi, vi snakker om. Og de er jo heller ikke ligefrem kønne i landskabet. Og det vil jeg da gerne have ud på havet, ikke også? Og
støtter også de her rundt omkring, der synes, de ikke skal være i deres område. Det samme gælder jo sådan noget med boreplatformer og så videre. Jeg er da ikke så bange for fremtiden med det her. Det er jeg ikke. Tak for det. Nej. Hvad siger du? Jamen, hele mit liv. Hvis man ser positivt på tingene, også på fremtiden, hele mit liv, det har været eventyr, så det regner jeg med det fortsat, og det gør det for vi alle sammen. Og jeg kan da forestille mig en masse arbejdspladser heroppe. Og nu er det fint op. Man må gerne, man vil rigtig gerne grine mig, det er sgu lige med. Men når alle vi snakker meget om transporten til og fra. I er jo ganske ligeglade med, at vi fragter gris, levende dyr, helt ned til Horsens. Der gør I jo ikke nogen modstand, vel? Der vil I jo ikke slås. Og det, for mig, der er det der endnu værre. Vi går videre til det næste. Jeg hedder Per Kjeld Nordkar. Jeg vil lige i virkeligheden lige lidt i det her spor. Man så det billede af, og man kunne grine lidt af alle de borerækker eller tårne, der var i USA. For hver parcel havde sit boretårn. Og det var vel fordi, at de fik fortjenesten af at bore. Nu er det her, at nu, sådan som jeg kan se det, så nu får vi risikoen ved, at vores landskab og vores grundvand og alt mellem himmel og jord og de her fejl, der ikke måske sker. Men hvem får fortjenesten? Hvad er fidusen for Vendsyssel? Det er godt få svar på, så. Hvem får fortjenesten her? Det gør ikke alle borgere. Det gør staten i allerhøjeste grad. Lad vi lige først svare. Omkring 70% cirka af det overskud, der måtte være, det går til staten. I øjeblikket tror jeg, at staten tjener på olie- og gas efterforskning, olie- og gasproduktion i Nordsøen over 40 milliarder om året. Så det er relativt mange penge. Men det, som man kan stille spørgsmålstegn ved, så forstod jeg også spørgsmålet, det var, skulle man selv indføre i Danmark det samme, som vi ser for eksempel i Norge, når det drejer sig om el, eller i Polen, når det drejer sig om kul og olie og gas, at der betales en lokal royalty. Og det synes jeg, det er jo et politisk spørgsmål, så det kan man måske spørge på politikerne om. Og i dag er der ikke nogen betaling til det lokale. Altså det overskud, der måtte komme ud af det her Jenses eventyr, det er 70% til dig og 30% til dig. 70% til staten og 30% til Total. Ja. Hvad siger du? Nu skal jeg være med at afbryde her, fordi det er faktisk rigtigt, at staten tjener. Udover de 20%, så har vi jo afgifter på det her. Så det er rigtigt nok, det giver penge til staten. Det kan man overhovedet ikke benægte. Det er måske en af årsagen til, at nogle politikere er lidt utilbøjelige til bare at sige nej til det her, fordi det bliver en dejlig måde at få nogle penge i statskassen på. Spørgsmålet er jo, om man kan betale den miljømæssige risiko, der er forbundet med det. Og det er jo sådan set det spørgsmål, vi bliver stillet overfor, synes jeg. Og nu vil jeg jo politikerne Bjarne Lausen. Vi skal op en hel masse for en stat til kun nogle penge. Jeg synes, det er alt for tidligt at tale om gevinster i det her, fordi meningen er jo, at vi vil lave de her 2 prøvebord for at blive klogere på masser af de helt berettigede spørgsmål, man stiller. Den der model, det kort, man kan trække, som man gør i punkten, man siger jo direkte, at man kan se, når man kan vælge et område, hvor at en kommune eller det område, der hiver man skiferkasser op, og de er velstående, at husen er mere velholdt end området ved siden af. Og det kunne også godt være, at det var sådan nogle incitamenter, der gør, at den kommunale bestyrelse vil sige ja til, hvis de fik 10% osv. Det synes jeg simpelthen er det rigtige argument for at sige ja til det her. Her er nogle ting, som vi måske kan få brug for. Det kan også være, at vi ikke har brug for det. Det kan være, at vi er klogere og bruger noget vedvarende alternativ energi. Hver gang der er et eller andet projekt, jeg kommer lige til at sidde og tænke på det, jeg snakker om det her.
med det her testcenter oppe i Thy, vi skal have til vores vindmøller. Altså grunden til, at vi fører på mange ting, og kan sælge mange ting, det er, at vi har fundet på nogle ting. Og det her spørgsmål, det er jo, hvordan vi håndterer noget nyt, og alle de bekymringer, som folk har, dem skal vi kan svare for, dem skal vi kan håndtere, inden at vi sætter noget i gang. Hvis så det er sådan, at vi sammen vil udnytte de ressourcer, der er, det gælder jo alt, det gælder Nordsøolien, det gælder videre, jamen så skal der selvfølgelig laves en fordelingsløjde. Det skal komme samfundet til gode, ikke de enkelte, for så vil vi få alle de bordtårne, som vi ser i USA i 160 år. Men Bjarne, prøv at høre her. De to herrer, som investerer 200 millioner, det gør de jo ikke bare for at få stillet deres nysgerrighed. Nej. Og de gjorde hjertet heller ikke, at man gik ind ude i Nordsøen og begyndte at finde ud. Det er selvfølgelig fordi, det er noget forretning, lige så hvad muligt andet, og det har vi folk, det har vi smede, det har vi maskinarbejdere og maskinmester og brancher. Hele vores offshore-industri har jo tjent rigtig, rigtig godt på, og vi kan også sige, at i forhold til de år, der er gået sidenhen, der har det jo været med til at finansiere vores velfærdssamfund. Og så kan vi også se på det. Men det her, det er en ny energikilde, som vi først efter, at vi har foretaget de her prøveboringer, hvis de kan leve op til de krav, der bliver stillet, verdens skarpeste kan der jamen så må vi tage stilling til det efterfølgende. Vi skal da ikke, jeg ved ikke, hvordan man udtrykker det, sådan også bruge noget alternativ energi sådan i et ret stort omfang. Men vi skal da selvfølgelig være med til at vedtage den plan, som, eller være med til at føre den plan ud i livet, som du har været med til at vedtage. Og altså, vi er jo ikke engang skabt sådan, at vi gør først noget, når vi har kniven på struben. Sådan er det jo. Og det vil sige, at hvis der kommer en kæmpe stor ny mængde fossil energi ind på markedet, jamen så falder takten da i den udvikling, som er nødvendig, fordi vi er jo ikke nær gode nok til vind og til sol og til biomasse og de andre alternative energier endnu. Og det vil jo dale, og der er ikke særlig langt til 2035. Jeg siger det igen, det er ikke helt retfærdigt, hvem der får ordet. Men det er ikke nogen, jeg kender i hvert fald. Værsgo. Tak. Ben Nordenholm, lokal borger her i Frederikshavn Kommune. Nu siger I godt nok, at I skal lave nogle garantier og sådan noget. Men når staten tjener så mange penge, det har man set ved vindmøller, men giver ingen garantier for de borgere, som bliver ramt af de gener, der er. Vil man kunne give garantier for de borgere, som bliver ramt af de gener, der kunne være ved det her, så frem i fald uheldet sker, hvad det sandsynligvis gør på et eller andet tidspunkt i en eller anden skala. Vil man give en statsgaranti for, at man kan sige, at vi ikke bliver stavnsbundet, bundefanget eller noget andet? Hvis man er villig til det, så kunne man måske overveje at gå videre, og hvis man ikke er villig til det, så synes jeg, det er en voldsom risiko, man løber. Både her, men det gælder for så vidt også for andre energiformer. Ja, tak. Er det nogen, der har lyst til at kommentere på det udsagn? Jeg vil godt sige, at alle selskaber, der leder efter olie og gas i Danmark, det gælder sådan set også os. Vi er tvunget til at tegne forsikringer, blandt andet nogle forsikringer mod forurening og lignende. Så vi betaler rigtig mange millioner kroner om året i forsikringer for de aktiviteter, der kører. Så den ene del af det kan vi i hvert fald garantere, at der ligger de forsikringer, som staten kræver med henblik på at sikre sig mod forurening, ulykker og lignende. Hvad med værdiforringelse? Værdiforringelse, det er spurgt til. Det kan man ikke forsikre sig for. Så har vi spørger her. Kasper Bæk fra Ram. Nu siger vi lidt fra sammen med som kapitalisten. Jeg er lidt mere sikker om byrådet reelt har nogen i magt. Altså, kan vi sige nej? Går staten og ruller det, eller hvordan har vi noget, så sagt, som nogle lokale? Jette? Her i fase 1, som kun handler om dybdeboring og kernefrøtagningen. Hvis byrådet skal sige nej, så skal det være, fordi man vælger at sige, at man ikke vil give en landzonetilladelse til den boreplads derude. Man kan ikke generelt sige nej til en boreplads af den her type
et hvert sted i kommunen. Det skal være med et argument om, at på den her specifikke lokalitet, der vil man ikke give den tilladelse. Men umiddelbart, som vi ser det fra forvaltningens side af, så kan den landzonetilladelse godt gives. Når man så kommer ind i fase 2, hvor vi skal gennemføre en VVM-redegørelse, så har man muligheden for, når der ligger et udkast eller et forslag til redegørelse, inden man vælger at sende det ud i offentlig høring, som byrådet sige, vi vil ikke fremme det her projekt, vi vælger at sige nej. Og det kan man gøre på politiske grund, fordi det er et råd i skidt. Det kan man gøre, hvis man mener, at de protester, der er, eller den modstand, der er i befolkningen, eller for den sags skyld, de miljømæssige risici, der er tilvejebragt i VVM-redegørelsen, viser sig at være for store, eller man ikke vil tage dem, så kan byrådet vælge at sige nej. Hvis staten overtrumfer det bagefter? Må jeg godt lige tilføje, det må jeg godt lige tilføje, at jeg synes ikke, man skal lægge helt byrden på Frederikshavn Kommune. Fordi rent faktisk har vi en situation, hvor Folketinget har besluttet, at man vil udbyde de her licenser. Man har bedt selskaber om at komme i tilbud, og så er de selskaber kommet med et tilbud, og det var jo Folketinget først selvfølgelig ikke. Så er de her selskaber kommet med et tilbud, og så har man forhandlet sig frem til en kontrakt, et arbejdsprogram, hvor man siger, det synes jeg er fornuftigt. Så har ministeren været i Folketinget igen, og hele Folketinget, bortset fra Enhedslisten, har sagt, fint, vi går ind for det her. Og så har man lavet en kontrakt med selskaberne. Så beslutningen om, hvorvidt man skal lave det her, og konsekvenserne af det, den har altså været behandlet i Folketinget 2 gange. Ingen der kommer til Frederikshavn Kommune. Men Frederikshavn Kommune kan stadigvæk forkaste det af politiske grunde. Undskyld, hvad siger du? Kan Frederikshavn Kommune stadigvæk forkaste det af politiske grunde? Det kan jo ikke, Frederikshavn Kommune kan jo ikke sige noget til undergrund. Den administreres jo ikke af Frederikshavn Kommune. Så de ting, Frederikshavn Kommune tager stilling til, det er de ting, de har beføjelse til at tage stilling til. Ellers er der Energistyrelsen, Miljøstyrelsen og andre myndigheder, der kommer med billedet. Men hvis Frederikshavn Kommune siger, at den her sag, det giver så meget uro og ballade, og borgerne er så meget imod, så vi vil ikke fremme det. Vi vil ikke fremme den her, vi vil ikke lave den her VVM-redegørelse. Det var sådan, jeg forstod, sagde jeg. Ja, det er også korrekt. Man kan vælge at sige, at man ikke vil fremme projektet, hvis f.eks. de miljømæssige risici vurderes til at være for store ved den her frakturering, for eksempelvis. Og kan det så, omgøres af en større myndighed? Det kan ikke nødvendigvis stoppe projektet. Fordi det miljøministeren kan, det er jo at kalde den beføjelse til sig, og så vælge at overtage kommunens opgave. Det har ministeren jo mulighed for. Det er klart. Altså, vi er sådan set ved en af de kernerne der, hvor man kan stoppe det her projekt, vil jeg sige. Fordi det kan man ikke præcis gøre omkring en VVM-undersøgelse, fordi man kan sige, at de miljømæssige risici er for store. Og det er korrekt, at det kan kommunen i udgangspunkt gøre. Man kan også forestille sig en situation, hvor kommunen siger, at vi vil gerne fremme det her, vi synes, det er fornuftigt nok, og godkender, at man sætter i gang i en VVM-undersøgelse. Men så har staten mulighed for at sige, det er vi sådan set ikke enige med Frederikshavn Kommune, og så kan vi overtage. Og så kan staten sige, at det vil vi ikke, eller miljøministeren kan sige, at det vil vi ikke. Lige så vel som der er den mulighed, der har du ret i. Det håber jeg selv ikke vores nuværende miljøminister kunne finde på, men den mulighed eksisterer der, at Frederikshavn Kommune siger, det synes vi ikke vil, men så siger staten, at det trækker vi over til os, fordi det er usaglig argumentation. Så uanset hvad, så gør I det, der er det at stoppe klumpen til at overbevise både kommunalbestyrelsen og ministeren og et flertal i Folketinget. Så er man nogenlunde på sikker grund. Jeg hedder Tanny Nybo. Jeg hedder Tanny, og mit spørgsmål er til Henrik Nikolajsen. Det handler om arbejdspladser, fordi Rachel for 2 år siden lavede nogle lignende prøveboringer i Skåne. Der valgte man næsten udelukkende at bruge arbejdskraft fra Canada, fordi at man havde brug for nogle specialiserede arbejder eller sådan noget. Men jeg ved ikke, blandt andet har tænkt jer at bruge en lokal borermand til at lave de første boringer. Har I noget estimat på, hvor mange lokale arbejdspladser de kan sikre med de her prøveboringer? Ja, cirka 10%. Det, som skal ske i første omgang, det er, at vi skal lave de her 2 vandindlægsboringer. Og der vil vi arbejde med et dansk vandborefirma.
Der kan du sige, at udgangspunktet ved udførelsen af anlæg af borepladsen og ved boring af de her 2 første vandindvindingsboringer, der vil andelen af lokale, eller i det mindste danske arbejdspladser være 100%. Men du har ret i, at når vi kommer til det punkt, hvor vi skal leje den store borerig, som vi skal bruge i forbindelse med boreriggen, så er det sådan noget, eller i forbindelse med dybdeboringen, så er det personale, som kommer med riggen. Det er, som du ganske rigtigt siger, der er tale om specialiseret arbejdskraft, og i øvrigt så sender et borefirma, de sender ikke deres borerig herop til mange 100 millioner kroner, og så lad hvem som helst arbejde med det. Det er en kontraktuel betingelse, at det er deres eget personale, som arbejder med den borerig. Så det er fuldstændig rigtigt, at når man taler om prøveboringer, så er det ikke voldsomme mængder af lokale arbejdspladser. Det er højst i størrelsesorden 10%. Og 10% af hvad? 10% af eventyr. 10% af hvad? Hvor mange arbejdspladser drejer det sig om? Ja, der vil cirka være omkring 200 medarbejdere involveret ved sådan et alt det her. Så der taler du om 20 stykker. Altså, som er lokale? Er det 10% udenlandske, eller er det 10% lokale? 10% lokale. 10% lokale. Så hvis der er 200 arbejdspladser i det, så er det 20 af dem er... Det er fuldstændig korrekt. Men, yes. Ejke Olsen. Så Henrik, når jeg så dig citeret i Nordjyske for, jeg tror det var 2 eller 3 dage siden, for at der kunne være 100, og så mener jeg altså, der stod måske 1000 arbejdspladser, så kan jeg regne ud, uden at bruge omregner, at så må det hedder, at må blive mange bordsteder, vi taler om. Jeg har hele tiden spurgt om det her eventyr, og det som der selvfølgelig ligger i det, det er, at vi skal igen virkelig skelne mellem, hvad er efterforskningsfasen, og hvad er en senere produktionsfase. Hvis man kommer ind i en senere produktionsfase, så er det ikke kun en borerig, der skal bruges. Så skal du bruge folk til, ligesom man gør på Aalborg Portland, så skal du bruge smede, du skal bruge processoperatører, du skal bruge folk, som kører processen, og som producerer gassen, som renser gassen, som sender gassen ud på nettet. Og det er det, man skal bruge de mange mennesker til. Jeg kan ikke huske, om jeg har talt om 1000 mennesker, men alt andet lige, så må vi insistere på, at vi skal holde det her i faser. Vi ved i øjeblikket ikke engang, om den her skiffer er der. Så derfor er det alt for tidligt at tale om arbejdspladser. Desværre, vi vil meget gerne give et tal, men det er umuligt i dag. Ja. Så er det her. Hej, mit navn er Rudi Johannes, og jeg kommer fra Brøndshøj. Jeg har altid sådan en t-shirt på, hvor der står Save the Future, red fremtid. Og som første kommentar vil jeg sige, at de fossile brændsler er fossile for vores samfund. Og for mig at se, så udløbet i det her århundrede, er det virkelig det værd at gå i gang med skifergas. Fordi sidst jeg snakkede med Henrik Nikolajsen, der undgik et spørgsmål om, hvor meget energi man får op per del energi, man bruger til at hente skifergas. Altså er det overhovedet værd, at den risiko værd at gå i gang med det her, skal vi ikke omstille til noget helt andet. Er det risikoen værd? Nej. Henrik? Han kan jo betale noget, som det er. Jeg respekterer, at folk vil svare på de spørgsmål, der bliver stillet. Det er en god spillerregel. Så kan man selv tage stilling til, om man synes, svaret er rigtigt eller forkert. Der bliver stillet et spørgsmål, der vil svare på. Ja, men jeg er måske ikke den rette til at svare på spørgsmålet, fordi er det risikoen værd? Det er jo basalt set et samfundsspørgsmål. Vi står i en situation, at vi kan bruge energi, og så må vi kigge på det energimix, vi har, og så må vi se, hvad koster det at hive den energi op. Og det er rigtigt, hvad Ole siger. Jeg har sagt til ham, at vi ved ikke i dag reelt, vi kan ikke lave den energibalance, fordi den energibalance, som går på, hvor meget energi man skal bruge per kubikmeter skifergas, det kommer an på, hvor ren den skifergas er. Det kommer an på, om den indeholder urenheder som CO2 og som vand, som skal renses ud. Derfor, den rensningsdel er utrolig vigtig i den her energibalance. Derfor, ergo, vi kan ikke lave den energibalance, før vi har lavet prøveboring og se, hvad gassen reelt indeholder, og om der overhovedet er nogen gas. Ja, og så var det her.
Jeg hedder Pia Ravn. Jeg vil gerne vende tilbage til den politiske beslutningsproces omkring fase 1. Så vidt jeg har forstået, så har Folketinget besluttet, at prøveboringen skal finde sted. Og nu skal Frederikshavn Kommune så give en række tilladelser for, at det kan ske. Herunder en landzonetilladelse. Og så vidt jeg forstår på det, du siger, så kan I ikke se nogen faglig begrundelse for, at den zonetilladelse ikke skulle blive givet. Og så tænker jeg, hvis nu vi ikke vil have den prøveboring i gang, har vi borgere så reelt nogle muligheder for at stoppe? Ja, hvem har lyst? Jeg har Lars Møller. Det er jo lige nok det der sagens kerne. Den opgave, vi har fået i Frederikshavn Kommune, det er at undersøge, om fase 1 kan lade sig gøre. Vi skal lave en undersøgelse om, der er en risiko ved at lave en prøveboring. Vi skal ikke have stilling til, om man skal få en skift og gas op eller ned. Hvis nu vi siger nej til det her på et usagligt grundlag, så er det på samme måde som alle de andre afgørelser, vi skal have, at de kan påklage den naturfærdig. Og så går de ind og laver en vurdering. Det er sådan, det er ikke også meget andet, end de sager, vi har haft med at gå før. Det store spørgsmål, det kommer, når vi finder ud af, hvad er der i undergrunden. Kan borgerne stoppe det her? Altså, byrådet kan jo, et flertal i byrådet kan sige, nu vil vi ikke give tilladelse mere. Og så er der nogle andre, der kan være over og sige, det kan I ikke sige nej til. Ja, var der andre, der har lyst til at svare på det spørgsmål her? Det er Clausen. Ja, altså, jeg vil bare sige, at i den politiske proces, der er det vigtigt at holde fast i, at det er helt korrekt, at det er regeringen, staten, Folketinget, der har truffet afgørelsen om, at vi giver den her tilladelse. Og man har ikke bare givet en tilladelse til at lave forsøg, man har også givet en tilladelse til at gå bagefter på udnyttelse. Fordi man kan ikke give tilladelse, hvor man ikke giver en total tilladelse, så også har tilladelse til udnyttelse. Så kan man sige, kan man så ikke stoppe det? Jo, det kan man godt, og det kan man gøre af miljøgrunden. Det kan man gøre allerede nu. Så kan man, og det er fuldstændig rigtigt, hvis kommunen siger, at det vil, så kan det indankes. Hvis kommunen siger, at det vil, så kan det også indankes relevante organisationer og borgere. Derefter er der så en VVM-undersøgelse, hvor man sådan set både før og efter, altså både før man i gang sætter den, og efter man har lavet en stilling til, om man synes, det er miljømæssigt forsvarligt. Det kan jeg forsøgt at forklare tidligere, både med kommunen og staten. Det kommer lidt an på, det er staten, der i sidste ende bestemmer på, det skal være kommunen eller staten. Men det. Og så er der den tredje mulighed, som er den, at man vælger den samme løsning, som man har gjort i Frankrig, nemlig at sige, at man forbyder ikke udledning af skifergas, man forbyder bare den metode, der er nødvendig at anvende. Og det kan man godt, fordi man har sådan set ikke givet tilladelse til at udvinde skifergas. Det er sin tid, så kan man sådan set tilladelse til at udvinde gas. Og så den mulighed eksisterer, så eksisterer en lang række politiske muligheder for at stoppe det her. Og det er fuldstændig korrekt, at Frederikshavn Kommune er måske det af de politiske aktører, der har mindst muligheder for med sikkerhed at sætte en stopper for det her. Der er ikke nogen tvivl om, at staten har betydeligt større muligheder. Så jeg skal ikke forhindre, at jeg kritisere jeres byråd og jeres borgmester. Overhovedet ikke. Men bare sige, at I skal have husk og rette en kritik mod Folketing og regeringen, hvis I skal være sikre på, at vi er. Peter Sten? Ja, jeg vil godt lige kommentere den der med, at man kunne gøre det sådan i Frankrig og forbyde metoden. I skal være klar over, at afløbsfakturering, det er noget, vi har lavet i Danmark i 30 år. Vi laver det stort set hver dag ude i Nordsøen. Og hvis det er sådan, at man stopper det, så betyder det, at olie- og gasproduktion i Nordsøen stopper samtidig. Sådan der! Jeg var lige at sige, det de har gjort i Frankrig, hvor de har gjort noget, som efter sigende er lovligt. De har ikke blevet dømt for det. Det er, at de lige præcis har ramt og stoppet den her metode, der hvor man vil forhindre, at det bliver brugt. Og det kan selvfølgelig godt lade sig gøre i Frankrig, så kan det også godt lade sig gøre i Danmark. I Frankrig har de altså heller ikke nogen olieproduktion, så det er sådan her. Jørgen Jørgensen fra DL i Hjørring. Jeg vil godt lige følge op på det helt sidste her omkring Frankrig, fordi jeg bemærkede under vores gennemgang fra geologen her, at der var et sted i Europa, hvor man ikke ønsker skifergas. Lyksaligheder. Det ene sted var, så vidt jeg så, Bulgarien, og det sted var Frankrig. Og spørgsmålet går på, er der nogen, der ved, hvorfor ønsker man ikke disse lyksaligheder i Frankrig? Det virker lidt paradoksalt, hvis man netop er et fransk firma, som skal forsøge sig heroppe på os. Er der nogen, der ved,
grunden. Det kan være flere lidt eller en eller anden. Hvorfor ønsker man det? Ja, er der nogen, der kan svare? Altså, jeg ved jo, hvad franskmændene selv siger. Altså, jeg har været til møder, hvor nogle af eksperterne fortalte, at det skyldes udelukkende følelsesmæssige argumenter, og de havde ingen saglige argumenter. Selv siger de i Frankrig, at de har vedtaget det, fordi de mener, at de miljømæssige risici er for store. Det er det, de har sagt. Det er også sådan, at de har lavet det som en midlertidig stof, fordi de faktisk også er kan være undersøgt, og man gennem undersøgelser kan nå frem til, at det ikke er farligt. Hvis de trækker tiden lidt mere i langdrag, så kan de jo afvente, at vi går nogle erfaringer i Danmark. Ja, og så er det hernede. At Danmark ikke fortæller det folk, altså hvis man som nabo til at udlede de her gas, altså hvis man som nabo skal ud og nyde naturen og fugle, så skal man gå hen. Er Danmark fortæller folk til det? Nej. Det var det korte svar. Det som man vil undersøge efter man har lavet den her efterforskningsboring, det er, at man for det første vil få klarlagt, hvor meget gas der reelt er i undergrunden. Og det næste man så vil gøre, det er, at man vil lave et ingeniørprojekt, hvor man undersøger, hvor store områder kan man reelt udvinde fra. Og der har man i Danmark allerede zoner, som er lagt ud til naturbeskyttelse. Man har beboede områder osv. osv. Og alt det areal bliver per automatik i første del af den her ledningsproces sorteret fra. Så det er ikke et spørgsmål om, at man bare med hovedet under armen går ud og siger, at vi skal have 2 boringer per kvadratkilometer. Sådan spiller klaveret ikke i Danmark. Vi har nogle zoner, som skal lægges ud, og i øvrigt skal vi jo igennem en ny proces af både VVM-undersøgelser og zone